oste, fiber og vand, falske pik og dæmonisk ond talent, spil, konflikt og mennesker. Død til mor, hvis en af dem er død til mor. Hvem selv, jeg siger, og var med dybt ind i sin spor. Med sol. Træet afslutter på sporet. Værsgo, Christa. Så, tror jeg, at jeg har, der er så, der er
Maria Hansen. Yeah.
Søg kirke
Mm.
Yeah.
videre ej til næste spørgsmål.